Hej Anders. I dag vil jeg gerne forklare om, hvad det betyder, at universet udvider sig, og hvordan ved vi det. Jeg vil blandt andet fortælle om Hubbles lov, rødforskydning og baggrundsstråling. I 1929 opdagede Edwin Hubble, at galakser fjerner sig fra os, og at jo længere væk de er, jo hurtigere bevæger de sig. Det betyder, at selve rummet mellem galakserne bliver større. Men det er ikke fordi, at galakserne flytter sig gennem rummet, men det er fordi, at rummet selv udvider sig. Rødforskydninger, det er Doppler-effekten. Når lys fra en galakse bliver strukket ud, fordi galaksen fjerner sig, kaldes det rødforskydning. Jeg kan desværre ikke tegne, fordi jeg har ikke farverne til det, men det svarer til, at lydbølgerne, når en ambulance kører væk og bliver lyden dybere, og det er Doppler-effekten. Rødforskydning er et tegn på objekter, der bevæger sig væk, og det sker i alle retninger. Så har jeg et lille forsøg, vi også har lavet. Det er ballonmodellen. Hvis jeg tegner, det er lidt for stort. Vi kan fx tegne en lille ballon med nogle brækker. Så når det er for eksempel ligesom rummet, der bliver udvidet og større, og hvis ballonen bliver større, så rykker prikkerne så automatisk også med. Og det sker, da ligesom universet bliver større, når det bliver pustet op. Og hvis vi forestiller os, ligesom jeg har tegnet her, at ballonen bliver større og større, ligesom når vi puster den op, så rykker prikkerne så lige så stille og roligt også. Varmt punkt for mange milliarder år siden. Det var modellen. Så er der baggrundsudstråling og beviser. I 1965 opdagede man kosmisk mikrobølge baggrundsstråling og en slags efterglød fra Big Bang. Den viser, at universet engang var ekstremt varmt og tæt, og det støtter teorien om, at universet har udvidet sig siden Big Bang og stadig gør det. Yes. Så har jeg lige en lille vurdering og konklusion af Hubbles lov og rødforskydning og baggrundsstråling. Vi ved jo, at universet stadig udvider sig, og fordi det kan vi måle, og det har forskerne målet, både med rødforskydning og baggrundsstråling. Men vi ved stadig ikke, hvad universet udvider sig i, eller om fortsætter for evigt. Det gør vi ikke grundet af, at vi ikke har den her forskning til at gøre det, for forskere på det, og forskerne mener faktisk også, at udvisningen faktisk accelererer, og måske på grund af den mørke energi, som accelererer hurtigere, og det kommer ikke til at stoppe lige for tidligt. Så har jeg en lille konklusion. Universets udvidelse er det vigtigste beviser for Big Bang dengang. Det viser, at universet ikke er statisk, men stadig har en bevægelse for sig, og det viser stadig, at det hele tiden bevæger sig, og ikke har en stop.